Jeg har aftalt med formanden, at der, hvor der står fællessang i øjeblikket, den skuffer vi om der, hvor der står kaffepause, så man holder kaffepause og den næste fællessang samtidig. Og så vil jeg sige, at det er dejligt og imponerende at se, at der er kommet så mange herop til Susåen, bare fordi det er fars dag. Det glæder alle os fædre os vældig over. Tak for det. Men det er jo selvfølgelig ikke først og fremmest derfor, vi er samlet. Det er på grund af grundloven. Men inden jeg lige siger et par ord om grundloven, så lad mig starte med at sige, at lige nøjagtigt om 5 måneder og 14 dage fra i dag, så har halvdelen af jer forhåbentlig allerede været op og stemme. Og den anden halvdel, de går op og stemmer bagefter. For om 5 måneder og 14 dage, der har vi den 19. november 2013, og det er der, hvor vi forhåbentlig opnår en historisk begivenhed her i Næstved by, nemlig at vi for første gang i 94 år får en borgerlig borgmester. Det er det, vi skal slås for. Ikke fordi den nuværende borgmester har gjort det dårligt. Jeg kan godt lide ham. Han er dynamisk, han er energisk, men fordi den politik, han og hans parti står for, er ikke god nok til Næstved. Den er ikke visionær nok. Der er ikke dynamik nok i Næstved. Har jo rart og hyggeligt, har kønt. Det kan vi jo se, når vi står her. Men sker der nok i Næstved? Nej. Og det er jeg overbevist om, at det kan en borgerlig borgmester gøre bedre, sammen med et borgerligt flertal i byrådet. Det skal jeg vende lidt tilbage til. Men først lige et par ord om grundloven. For som Annette sagde, så har den nuværende grundlov, den har 60 års fødselsdag i dag. 5. juni 1953 var det, vi vedtog den 4. og foreløbig sidste udgave af den danske grundlov. Det er 164 år siden, vi fik den første. Det var 1849 under Frederik den 7. Men den nuværende fra 53, jeg var 11 år dengang. Annette var ikke født. Det var ærgerligt, men det var du ikke. Men der var jo 2 væsentlige ændringer. Den ene, det var, at man afskaffede landstinget. Altså indtil da havde vi jo, som de fleste andre lande i verden, vi havde faktisk 2 lovgivende forsamlinger. Det har de i Rusland, Frankrig, Tyskland, England og USA, kongressen og senatet. Vi afskaffede landstinget med de 135 landstingsmedlemmer, og så sagde vi, at det kan Folketinget er klare alene. Det kan de også indimellem, andre gange skulle de nok have lidt hjælp. Men nevermind, vi har kun 1 lovgivende forsamling. Den anden ting, vi fik lavet op samtidig, og det var jo utrolig godt og fremsynet og heldigt, det var, at vi ændrede arvefølgeloven, således at vi kunne få en dronning, og det er derfor, at dronning Margrethe har haft 40 års regeringsjubilæum. Havde vi ikke fået lavet en ændring, som kun blev vedtaget med 17.000 stemmer i overskud, så havde det altså været arveprins Knud eller hans børn, der havde været regenter i Danmark i dag. Og det er ikke, fordi han ikke var en flink fyr, men jeg tror nu, vi er godt tjent, eller jeg ved, vi er godt tjent med dronning Margrethe. Og så er vi velkommen til Rune Christensen, som lige er kommet. KU's gamle landsformand og folketingskandidat her i regionen. Men der, da vi startede 5. juni 1849, den skal jeg ikke sige mere om, det har jeg gjort mange gange. Bare én ting, at vi siger jo, og det lærer man også inde i skolen stadigvæk, at det var dengang, vi fik demokrati og folkestyre i Danmark. Altså det var noget med almindelig stemmeret, det var ytringsfrihed, det var forsamlingsfrihed, det var trosfrihed. Alle de der grundlæggende ting, som karakteriserer et frit land, fri nation, en demokrati. Men hvis vi tager noget af det vigtigste, netop det der med stemmeretten, altså at det er borgerne, der bestemmer, hvem der skal sidde i byrådet, eller hvem der skal sidde i Folketinget, så var det jo altså en begrænset stemmeret. Det var faktisk kun 14%, altså en sjettedel af alle landets borgere i den voksne alder, der havde stemmeret. Der var jo lige de der 5 grupper, rundt vi kaldte dem de 5 F'er, som ikke fik lov til at stemme. Og det var folkehold, fjollede, fallenter, fanger og fruentimmer. Fruentimmerne, det var kvinderne. Væk med dem, ingen stemmeret. Fanger, det var dem, der sad i spillet, ingen stemmeret. Fjollede, det var dem, der ikke var lige så kloge som alle os andre. De havde heller ingen stemmeret. Folkehold, det er jo lidt gammelt udtryk, jeg er sikker på, at de unge ikke kender det. Det var tjenestefolk og husmænd, havde heller ingen stemmeret. Og så ryger min stemmeret som den sidste, det var fallenter. Det var nemlig folk, der skyldte penge. Så skyldte man penge, havde man heller ikke stemmeret. Så ergo 14% af landets befolkning havde stemmeret, og de 86% havde det ikke. Og det tog faktisk 66 år, før vi fik gjort op med det. Det var jo i 1915, hvor kvinderne så endelig fik stemmeret, førte også fallenterne. Og det var jo godt nok. Og vi kan godt synes, at 1915, det er ekstremt lang tid siden.
Og det er det selvfølgelig også 98 år siden, at kvinderne fik stemmeret. Men hvis man har sådan en vis alder, og det er der jo mange af de tilstedeværende, der har, så er det alligevel bare at tænke tilbage på, i hvert fald da både min far, eller da min mor blev født, der havde kvinder ikke stemmeret. Hun er født i 1914. Det fik de så sidenhen, men længere siden er det altså ikke, at generationen før os, da mange af dem blev født, så havde man ikke stemmeret. Så ting tager altså tid. Vi har brugt fra 1849 frem til 2013 for at få udviklet vores demokrati og folkestyre, så det i dag ikke er ideelt. Det er noget jo aldrig, man kan altid gøre det bedre, men hvor det fungerer ganske godt. Når jeg gør lidt ud af, hvor lang tid det tog, bare før vi fik kvinderne stemmeret fra 1849 til 1915, altså 66 år, så er det fordi indimellem er der nogen, der har den opfattelse, at når danske diplomater eller soldater eller andre er ude i fjerne lande og prøver på at hjælpe dem, det sted vi har været mest de sidste 10 år, det er jo Afghanistan, så er der nogen, der ikke helt kan forstå, hvorfor Afghanistan ikke i dag er et fantastisk blomstrende demokrati, for nu har danskere og svenskere og amerikanere og englænder og tyskere og mange andre været der i 10 år. Men så hurtigt ændrer man altså ikke et lands kultur og tro og historie. Man er nået kolossalt langt på de 10 år. Den største ændring er vel simpelthen den, at piger i dag har lov til at gå i skole. Det kunne de ikke for 10 år siden. Der var ikke en eneste pige, der gik i skole i dag, det 2,5 millioner. Men ting tager altså tid. Det skal man have forståelse for. For øvrigt er det jo rigtig heldigt, og det tror jeg så er det sidste, jeg vil sige om kvinderne og stemmeretten. Det er jo rigtig heldigt, at de har fået stemmeretten, og dermed også valgretten her i Næstved. Fordi hvis man kigger på den konservative byrådsliste, og tager de 7 første kandidater, jo, det er fars dag, så vi er der 2 mænd blandt de første 7, men der er altså 5 kvinder blandt de første 7. Det der skægt, det har pressen ikke skrevet så meget om. Det er jo en helt sensation. Vi er suverænt det parti i Næstved, der har flest kvinder på de pladser, der har størst chance for at give valg. 5 af 7. Vi har der så for øvrigt også den aller yngste kandidat, der er opstillet af samtlige partier her i Næstved. Det er der heller ingen, der gider at skrive om. Det er Andreas Jørgensen, som desværre er forhindret i at være, men I har set ham til alle de andre møder. Han er 19 år, suverænt, og han er stillet op på en 4. plads. Så hvis vi får en 5, 6, 7 mandater, så skulle han også være sikker. Jo, det der har fået mest omtale sådan af kandidaterne, det er jo nok, at vi har en borgmesterkandidat her i partiet, som har nået støvets år, som der stod i et eller andet læserbrev. Og nu glemte jeg min rollator derhjemme, men jeg fik alligevel komme op. Men det største problem er sådan set ikke mine 70 år. Problemet og spørgsmålet er i virkeligheden, er jeg ikke stadigvæk lidt for ung og uerfaren til det job, jeg har lagt billet ind på? Når jeg spørger, så er det jo fordi, at hvis vi tager et af vores gode EU-kolleger, Italien, der skulle man jo her for 1,5 måned siden vælge ny præsident. Og der var jo 3-4 kandidater, og så kunne det ikke blive den ene, og så kunne det ikke blive den anden, og så kunne det ikke blive den tredje. Men hvem valgte de så? Ja, de valgte ham, der havde været de sidste 20 år for en ny 7-årsperiode. Og han er for øvrigt 87 år. Så det kan være, at jeg skal satse om 17 år. Der har jeg nok en større chance, i hvert fald i Italien. Se, grundloven har jo 89 paragrafer, og jeg tror, der er mange, der tænker, at det er en ordentlig mobbedreng. Jeg har den med her, den fylder som ikke andet 7 sider af 4. Og så er der også mange, der siger, hvad kommer nu den grundlov mig ved? Berører den mig overhovedet i min dagligdag? Annette var selv inde på et par af punkterne, men den berører os jo meget. Altså, hvis vi ikke har haft grundloven, så kan vi jo ikke sidde her i dette øjeblik. For hvad er det, paragraf 79 i grundloven siger? Den siger, at borgerne har ret til uden forudgående varsel at samle sig ubevæbnet. Så vi må altså samle os, som vi har gjort her. Men den siger også i stykke 3 i paragraf 79, at forsamlinger under åben himmel, og det er jo sådan en her, kan forbydes, når det kan befrygtes, at der er fare for den offentlige fred. Og det betyder altså, hvis der er nogen af jer, der har taget knive, sabler eller andet med, så kan... der var en kniv til kagen og en stok. Men det siger grundloven faktisk, at det har man lov til.
Så er der paragraf 76, og det var jo den, Annette var inde på, og med rigtig god grund. Det er den med, at alle børn har ret til at blive undervist i den danske folkeskole. Vi har ikke pligt, for der står jo klart og tydeligt, at man skal bare lære det samme som hen i folkeskolen. Så kan forældrene klare det, eller man kan gå i privatskole. Og det er jo rigtig godt, og i disse dage er der jo den kæmpe debat om, skal vi have en ny folkeskolelov, en folkeskolereform. Og det vil vi konservative meget gerne have. Det er der også andre, der har, men det er altså ikke ligegyldigt, hvad der står i den. Vi ønsker helt klart, at der skal være mere faglighed. Altså det vigtigste, det må gerne være sjovt. Det skal også helst være sjovt og spændende at gå i skole. Det var det, som da jeg startede på Kilmarskolen i 1949. Men man skal først og fremmest lære noget. Det er forudsætningen for, at man får et godt liv og et lykkeligt liv, og vi kan klare os i konkurrence med andre lande, hvad enten det er Kina, tyskere eller englænder. Så det er derfor, vi ønsker, at der skal være mere undervisning i dansk, i matematik og i engelsk. Engelsk fra 1. klasse, så de bliver næsten lige så gode til engelsk som til dansk. Vi vil godt have idræt 1 time hver dag, fordi det har både piger og drenge godt af. Det frisker op på hjernen, både højre og venstre hjernelap, som Annette sagde. Men det vi også ønsker, og man tør jo næsten ikke sige det, i hvert fald ikke for nogle år siden, men jeg er gammel soldat, jeg tør godt sige det. Vi ønsker også mere disciplin i skolen. Det er det, man på almindelig dansk kalder ro. Jeg ved ikke, hvor mange der så den kæmpe undersøgelse, der blev offentliggjort i alle aviserne og i TV-avisen i går, at man havde spurgt alle skoleeleverne, hvad er det, I savner mest for at kunne have en bedre skole og lære mere? Og hvad svarede et kæmpe flertal og suverænt? De vil godt have mere ro i timerne. Og der var en lærerinde, der også stod frem og sagde, at hun brugte hver eneste undervisningstime, og den er kun på 45 minutter i dag, der brugte hun mindst 10 minutter og ofte et kvarter bare på at få ro. Og så er der altså kun en halv time tilbage til at lære noget. Der var så også en lærer, der sagde, jamen vi skal ikke tilbage til den sorte skole. Og det illustrerede hun, vi skal ikke tilbage til den sorte skole, hvor børnene skal rejse sig op, når læreren kommer ind i klassen. Punktum. Det sagde hun. Jeg spørger, er det nu så slemt? Nu har jeg besøgt skoler inden for de sidste 5 år som statsrevisor og medlem af Finansudvalget inde i Folketinget. Jeg har besøgt folkeskoler i Tyskland, i Schweiz, i England, i Vietnam, i Kina og i USA. Ganske almindelige folkeskoler med gule, sorte, hvide og grønne, havde jeg nær sagt, det var der ikke. Og jeg har ikke oplevet en eneste klasse i et eneste af de lande, hvor en hver time ikke starter med, hvad enten de 7 år eller 14 år, at de lige rejser sig op, når læreren kommer ind og siger, good morning, Mrs. Anderson, og hun siger, good morning, children, og så starter de. Tænk, det kan de gøre over hele verden. Jeg kan fortælle jer inde i Folketinget, når vi modtager deputationer, og det gør man jo 3-4 gange om ugen i et udvalg, så kunne vi da ikke drømme os om de 17 folketingsmedlemmer, der står der i det øjeblik, de der 3 mennesker kommer ind, hvad enten det er nogle skolelærer, eller det er hjemmemandsfolk, eller det er nogen fra en fagforening, så rejser vi os op. Er det ikke det, vi lærer vores egne børn, hvis man får besøg derhjemme? At selvom de sidder ved computeren, når der lige kommer en fremmed ind på besøg hjemme, så rejser man der sig lige op og siger goddag. Skulle det nu være den sorte skole? Jo, der trænger til lidt gode borgerlige dyder. Så kan skolen blive bedre. Og jeg synes, det er helt rigtigt, at Lars Barfod og Vivi Kier og Folketingsgruppen har sagt, vi synes, det er pragtfuldt, at alle skoler tilbyder obligatorisk lektiecaféer. Så de børn, der har brug for det, eller har lyst til det, eller forældrene har brug for det, de kan få lektiehjælp hen på skolen. Alle skoler skal have det. Men hvorfor skal det være obligatorisk, at alle elever skal være der 1 time hver eneste dag? Hvad med de elever, hvor forældrene siger, at det vil vi godt selv klare? Det er det, vi er imod, at man tvinger børnene til at være der. Og man gør det, fordi så kan man nå op på de der 35 timer om ugen, 7 timer om dagen, selv fra en 4. klasse. Det er altså børn på 10 år, der nu skal gå 7 timer i skole hver dag. Vi siger nej tak, og det står vi fast på. Så kan jeg ikke lade være med grundloven i en af de midtersparagrafer, det er 47 stykke 2. Det er fordi jeg selv har omtalt, og det må man da godt lige på en fars dag have lov til at fremhæve. Der står nemlig, at Folketinget vælger et antal revisorer, og disse gennemgår det årlige statsregnskab
og påser, at ingen udgift afholdes uden hjemmel i finansloven. Det er derfor, nogen har set indimellem, at der står statsrevisor Helge Adam Møller. Jeg er nemlig en af de 6 statsrevisorer, der er udnævnt eller valgt af Folketinget for en 4-årig periode, sammen med blandt andet Christian Jensen fra Venstre og Henrik Sass Larsen fra Socialdemokratiet. Så vi holder ministrene i ørerne. Men grundloven styrer jo også det politiske liv, og gør det sådan set meget simpelt og overordnet i 2 paragrafer og hele vores demokrati. Hvis vi tager paragraf 15, det er den, der står, at udtaler Folketinget sin mistillid til statsministeren, så skal han gå af eller udskrive nyvalg. Det er jo meget simpelt. Er der et flertal i Folketinget, der er utilfreds med statsministeren, uanset om det er Lars Løkke eller Helle Thorning, så skal vedkommende gå af. Punktum. Så har Folketinget altså hele magten. Er der nogen, der vil sige, nej, så hopper vi lidt længere hen i grundloven, så går vi hen til paragraf 32, og så sikrer vi altså, statsministeren også har lidt at sige, for der står, at kongen, og der menes altså statsministeren kan til enhver tid udskrive nyvalg, så statsministeren træt af Folketinget, at de ikke opfører sig ordentligt og ikke vil vedtage de lov, ja, så kan hun eller han udskrive nyvalg. Så der er altså en rimelig god balance. Den er faktisk ret spændende, den grundlov, og som sagt fylder den ikke ret meget. Så er der paragraf 71, den vil jeg hoppe over, den kan I selv sidde og tjekke. Paragraf 20 stykke 2. Det er jo en paragraf, som gør, at vi snart skal til folkeafstemning. Det er jeg ikke, hvor mange af jer, der har set den. Der er noget, der hedder EU's patentdomstol. Og den vil Danmark godt tilslutte sig. Og det synes stort set alle i erhvervslivet og iværksættere og næsten alle partierne, det er altiders idé. Selv Dansk Folkeparti synes, det var altiders idé indtil for et par år siden. Men nu er der 2 partier, der siger nej, det vil vi have ud til folkeafstemning. Det er Enhedslisten og Dansk Folkeparti. Og hvorfor vil de have det ud til folkeafstemning? Jo, det er simpelthen, fordi så råber de kan få en stor debat om EU og ikke om patentdomstolen. Men hvad er det ganske kort og på almindeligt dansk, den der patentdomstol? Jo, i øjeblikket, hvis man har fået en genial idé og vil have patent, altså eneret på sin geniale idé, ja, så skal man søge her i Danmark, og så får man i Danmark. Hvis man også vil have idéen i Tyskland, så skal man søge i Tyskland, så skal man søge i Grækenland, Italien og alle 27 EU-lande. Det koster 260.000 kroner at få patent. Det, man indfører nu, det er, at man kan søge et sted, og hvis man får patent der i Danmark, så gælder det i alle landene. Det koster 5.000 kroner. Det er derfor, alle i erhvervslivet og alle iværksættere og alle opfindere synes, det er genialt. Men grundloven siger altså, at hvis der ikke er 5/6 flertal inde i Folketinget, og det er der lige knap og nap, så skal det ud til folkeafstemning. Så derfor kommer I til folkeafstemning om et halvt eller helt år om patentloven. Jeg er sikker på, at den bliver vedtaget med et brag, men debatten skal nok komme til at dreje sig om alt muligt andet. Så kommer en paragraf, der er noget med det der kommunalvalg at gøre om 5,5 måneder. Det er jo paragraf 82, så vi nærmer os enden på de 89 paragrafer. Hvad er det, paragraf 82 siger? Ja, den siger kommunen, eller kommunerne, og vi har jo 98 i Danmark. Kommunerne har ret til under statens tilsyn selvstændigt at styre deres egne anliggender. Det er det, vi kalder kommunalt selvstyre. Så det er altså også her i Næstved, der bestemmer på en række områder, hvordan Næstved skal indrettes, hvordan skal vores ældreomsorg være, hvordan skal vores skoler være, hvordan skal vores erhvervsliv behandles, osv. osv. Nøgleordene i den sætning, det er jo, at kommunerne kan selvstændigt styre deres egne anliggender. Det gør vi jo da også her i Næstved. Skulle jeg hilse, det gjorde jeg også, da Valdemar Søndergaard og jeg selv var byrådsmedlem for mange år siden sammen med Frank Martin. Det gør det også i dag. Men spørgsmålet er, styrer vi så, og benytter vi den selvstændighed dynamisk og visionært nok her i Næstved? Og der er mit svar meget klart. Nej, nej og nej. Det gør vi ikke. Lad mig tage et eksempel. For 2 år siden havde Næstved chancen sammen med 5 andre kommuner i hele landet at blive frikommuner. Særlig lov vedtaget inde i Folketinget, så man kunne få lov til at fravige loven på en række områder og lave nye spændende eksperimenter, selvom det var imod loven. Hvad gjorde Næstved? De meldte sig selvfølgelig ikke. Andre dynamiske kommuner, specielt i det jyske, de stod i kø for at blive frikommuner, får lov til at prøve noget nyt, gøre deres egne erfaringer. Næstved, de sad på, ja, hvad man nu sidder på. Derfor er det en af de første ting, der står i vores program, det er, næste gang der bliver mulighed for det, så skal Næstved selvfølgelig være en frikommune.
Det kan være nogle af de idéer, vi prøver, det viser sig, at det var nogle dårlige idéer, men det lærer man jo også af. Men jeg er sikker på, at der vil komme masser af idéer og forslag fra borgere, fra virksomheder og fra handlende om, hvad kunne vi gøre bedre. Og hvis det er en succes i Næstved, ja, så kan vi få lavet landets lov om på den område. Hvor har vi så været visionære og dynamiske her i Næstved? For nu sagde jeg, at vi har haft socialdemokratiske borgmester i 94 år, men der er der nogle af dem, der har været visionære og dynamiske. Prøv at kigge i den retning. Så har I havnen, som havde 75 års jubilæum for en uge siden. Og dem, der sad i byrådet dengang, og ham, der var borgmester, de var visionære. Fordi det, at man gravede Susåen ud og kunne sejle fra Karrebæksminde og helt ind til Næstved centrum, det var det, der gav Næstved et fantastisk løft. Det har uden tvivl været den mest visionære beslutning i de sidste 75 år. Hvor er vi så visionære henne i dag, eller hvor kan vi være det? Ja, jeg synes byrådet har, det kan ikke helt sammenlignes med havnen, men alligevel et godt stykke, været et enigt byråd besluttede her for et halvt år siden, at man vil satse alt, hvad man kan, for at vi får en campus, altså en uddannelse- og universitetsby, beliggende her i Næstved. Hvis det lykkes, og det er en af de ting, vi satser benhårdt på, så vil det give Næstved et fantastisk løft. 7-8.000 studerende, 800 lærere, masser af liv, masser af de unge, der har læst der, uanset det ene eller det andet, de vil blive i byen, i stedet for at tage til Odense eller København, og så aldrig vende tilbage. Det er visionært, det bakker vi op. Sådan en ting, vi ikke har fået igennem endnu, men som vi siger, det er det næste, hvor vi virkelig kan gøre noget. Så skal I kigge 752 meter. I kan selv tælle efter bagefter. 752 meter i den retning. Hvis I spacerer derud, så er I ude i Magle-Mølle-området, lige efter havnen, hvor den gamle Magle-Mølle-papirfabrik lå, hvor Dalum papirfabrik lå, og hvor der nu ligger byens erhvervspark med 169 små virksomheder. Det er et kæmpe område, lige så stort som 11 fodboldbaner. Meget af det er forfaldne gamle bygninger, spændende bygninger, og noget af det er der liv i. Der er jo bestyrelsen for Næstved Erhvervspark foreslået, at nu bevilger byrådet 1 million ekstra, og så laver man virkelig en udviklingsplan, danner et selskab, udviklingsselskab bestående af havnen, kommunen og derude, og nogle private investorer, og så udbygger man det område i løbet af de næste 15-20 år. Og det skal være et område, hvor der skal være mindre erhvervsvirksomheder. Der skal være en torvehal, der skal være gallerier for kunstnere, der skal være grønne virksomheder, der skal være folkekøkken, der kan være idrætsaktiviteter, både for dem, der spiller petang, dem, der spiller basketball og volleyball, dem, der vil løbe på skateboard. Og så skal der, hvis det står til mig også, selvom havneloven i øjeblikket forbyder det, må man ikke bygge boliger, hvis det er i nærheden af en erhvervshavn. Men det er jo også derfor, vi skal være frikommune. Så kan vi gøre, som vi selv har lyst, når det er en god idé. Så kan der også være nogle utrolig attraktive boliger derude. 700 meter herfra, 900 meter fra Næstved centrum, Akseltorv. Et fantastisk område. Prøv at tage til Vejle, spinderihallerne, tage til Silkeborg og se, hvordan de har gjort. Så er der nogen, der siger, at det koster penge. Det kan I tro, det gør. Selvom vi får private investorer, så vil det koste et eller andet sted mellem 50 og 100 millioner mindst for kommunen. Og så er der nogen, der siger, har vi råd til det? Mit svar er, at vi har ikke råd til at lade være. Det er jo ikke 50 eller 100 millioner næste år. Det er 50 eller 100 millioner over 15 eller 20 år. Det er mellem 3 og 5 millioner om året, man investerer. Og så får vi et enestående område der, som virkelig vil sætte Næstved lige så meget på landkortet i 2020, når det er ved at være færdigt, som vi blev i 1938 med havnen. Så er der nogen, der kan sige, selv 3-4-5 millioner om året er det ikke meget, men der vil I jo se, når I læser vores program, som mange af jer hørte i sidste uge ved vores møde, vi har jo fundet pengene. For det er vigtigt ved at skabe ny dynamik i en by, og det vil vi. Vi vil have bedre skoler, vi vil have Magle-Mølle udvidet, vi vil væk med særskatten på erhvervslivet. Det er 23 millioner kroner om året, så det er jo mange penge, vi skal bruge, men vi har også anført den. Vi har jo sagt på 3 væsentlige områder. For det første, hvis Næstved begynder at det, der hedder konkurrenceudsætte, det var tidligere det, man kaldte privatisering, altså laver fri konkurrence mellem private virksomheder og de kommunale. Hvem løser en opgave bedst og billigt? Dem, der gør det, de får opgaven.
Hvis vi gør det på i samme måde som de 10 bedste kommuner i Danmark, så vil vi tjene 69 millioner kroner om året. 69. Hvis vi så siger, at Næstved Kommune er en af de kommuner, der har flest ansatte i forhold til sin størrelse, 8.000 ansatte ud af de 80.000 indbyggere. Hvis vi nu bare i løbet af 4 år sætter det ned med 3%, ikke de varme hænder, men først og fremmest administrativt personale, sagsbehandlere og andre, så giver det 75 millioner kroner om året. Og hvis vi så afskaffer øvdagene, jeg ved ikke, om det hedder i Næstved her, men altså Næstved er suverænt den af de 5 største kommuner på Sjælland, der har størst sygefravær. Hvis vi bare kommer ned på det niveau, de har oppe i Roskilde, og Roskilde er på størrelse med Næstved 80.000 indbyggere, så sparede vi 25 millioner kroner om året. Så det var lige 170 millioner kroner, jeg kryllede sammen, og så det til Magle Mølle over 15 år. Det er jo ingenting. De penge kan vi så bruge til Magle Mølle, til endnu bedre folkeskoler, til at gøre noget mere for de handicappede i Næstved by, til at måske at sørge for, at dem, der bliver udskrevet fra hospitalet og kommer hjem, får hurtigere og ordentlig hjælp fra første dag. Og så kan vi samtidig sænke skatten med en hel procent, fordi vi mener, at borgerne er faktisk ret gode til at administrere deres egne penge, i hvert fald bedre end kommunen. Så det er nogle af de ting, vi vil ændre, hvis vi får et borgerligt flertal i Danmark. Undskyld, ikke i Danmark, i Næstved. Og så skal jeg nærme mig afslutningen. Men lad mig lige sige, når jeg siger, at vi skal være dynamiske og visionære her i Næstved, så er man det jo ikke i øjeblikket. Hvis I læser sjællandsk, og det der jo mange af jer gør, så prøv at se, der går ikke en uge, uden at der sidder et eller andet udvalg i byrådet, typisk ejendomsudvalg eller teknisk udvalg, og de sidder på hænderne. Vi har ikke nogen repræsentanter der, ellers har det ikke været sådan. Men hvem kan ikke huske sagen med Nåby Camping for 1,5 år siden? Det er Ove Engelsgaard, der har en lille teltcampingplads med jeg tror der er 82 eller 89 pladser ude ved Susåen, ude i den vestlige del. Og det er en driftig erhvervsmand, og der er mange, der godt vil bo på en dejlig campingplads og kunne sejle på Susåen, så han vil godt udvide den til 277 pladser. Hvad sagde ejendomsudvalget og teknisk udvalg? Nej. Hvorfor? At der kunne komme øget trafik på Nåbyvej. Jo, det er også rigtigt. Når folk skal ned med deres telte, bliver der øget trafik. Det kunne også ødelægge lidt af den herskabelige skønhed ved Susåen, hvis der lå 100 telte ekstra. Jo, men kunne det ikke også samtidig sikre, at der var 100 eller 200 danske familier, som fik mulighed for at nyde den smukke natur og se Susåen? Og endelig var der en svinefarm i nærheden, og de sagde, at det var nok ikke så godt. Jeg ved ikke, om det var svinene, der ikke kunne tåle lugten af campisterne eller omvendt. Men der var argumentet, at man kunne risikere om 5 eller 10 år, så var der nogle af campisterne, der klagede over lugten, og så blev man nødt til at lukke svinefarmen. Vel gør man der ej. Det er bare at skrive i tilladelsen, at den miljøbelastning, der er i øjeblikket, den gælder de næste 100 år. Altså man må ikke stramme den, så svinefarmen, han skal selvfølgelig have lov til at ligge, hvor han altid har ligget. Man vendte tommelfingeren nedad. Så havde vi heldigvis Annette siddende i økonomiudvalget, og hun tog den op, og økonomiudvalget sagde så, har I nu ikke været for firkantet, og derfor kigger man på en udvidelse nu. Tak for det, Annette. Men det skulle da være sket allerede i udvalget, og det vil det være i fremtiden. Solceller skal jeg ikke sige noget om, men det er det samme. Man kan ikke få lov til at sætte en solcelle op, selvom den er antirefleksbehandlet og arkitektonisk korrekt osv. Alligevel så er der forbud mod det i Næstved Kommune. Den slags ting skal lægges op. Jeg er da glad for, at jeg kunne få lov til at sætte 5 ovenlysvinduer op i mit eget hus for nogle år siden. De reflekterer 10 gange mere end en antirefleksbehandlet solcelle. Men det er nok, fordi vi er vant til at se ovenlysvinduer, og det synes vi er pænt. Jeg håber også, at vi bliver vant til at se solceller på tagene, fordi det er god grøn energi. Ikke et ord mere om solceller. Og så til sidst, hvad skal man så lave i byrådet med de der 31 medlemmer, hvor de 17-18 de bliver borgerlige, og så bliver der en lille rest til SF og måske en enkelt fra Enhedslisten. Jo, så uheldige kan vi være. Men jeg synes også, at byrådet er alt for meget sagsbehandlere. Man vælger 31 byrådsmedlemmer, fordi de skal tage nogle principielle debatter og nogle vigtige beslutninger om byen, og de skal afstikke de økonomiske rammer. Men derefter skal de ikke sidde og behandle sagerne selv. Når man har 8.000 ansatte, hvor langt de fleste af de 8.000, de er dygtige, de er energiske, de er flittige, og de har en god uddannelse, så skal de sørge også have lov til at få et ansvar inden for det område, hvor de selv er.
Det giver glæde, det giver overskud, det giver positivitet, og det bliver færre sygedage, hvis man har råd til inden for det område, hvor man er, selv at træffe beslutninger. Sådan er det ikke i øjeblikket. Der er ikke grænser for, hvad de sidder og diskuterer i byrådet af ting, som de efter min mening skulle blande sig udenom. Det værste eksempel de sidste 2 måneder, det var for 2 måneder siden, hvor borgmesteren og nogle andre havde fundet 7,3 millioner til at lave lidt ekstra slidlag og lappe nogle huller efter vinterens mange frosthuller. Mange af dem ligger der jo stadigvæk. Det var super godt. Man havde en debat om, det nu var rigtigt, og borgmesteren lige kunne sætte sådan en sag på byrådsmøde. Men det er lige meget efter 1,5 time, så var de trods alt enige om, at vi skal bevilge de der 7,3 millioner, så vi kan få lappet nogle huller. Og hvis jeg havde været borgmester, så ville jeg sagt tak for det, og så ville jeg have sagt til kommuneingeniøren og vejmanden, værsgo, har 7,3 millioner, I går i gang i morgen kl. 6:30. Færdig arbejde. Men det gjorde man ikke i Næstved Byråd. Nej, man sagde, her 7,3 millioner, nu kan I gå tilbage til teknisk udvalg med de 7 politikere, og så kan I drøfte det i løbet af de næste par måneder, hvor er det, vi skal lappe hullerne, og hvor er det, vi skal lægge slidlag ud, og så kan I komme tilbage. Og det drøftede de så på 2 forskellige møder, og der var en lang sagsfremstilling, og de endte med en liste på 52 forskellige steder, hvor der skulle lappes og fyldes cement i osv. Og så kom det op på økonomiudvalgets møde, en lang sagsfremstilling, så sad hele økonomiudvalget behandlede det, og de tilsluttede sig alt det tekniske udvalg havde fundet ud af. Sagsbehandleren skrev en gang til, og så blev det sendt frem på byrådsmødet her for en uge siden, og så røg det op, og så drøftede man det igen i 14 dage, ikke 14 dage, i en halv times tid, og herefter sagde man, værsgo, og så fik vejmanden lov. Helt ærligt, hvis det var en privat virksomhed, der blev drevet på den måde, så var den gået ned om og hjem. Der skal ryddes op i det byråd. Det var sådan set, hvad jeg umiddelbart havde at sige, men så må jeg ellers slutte med grundloven. For det er jo sådan, at på et eller andet tidspunkt, selvom den har 60 års fødselsdag i dag, i hvert fald den sidste udgave, skulle jeg se, om jeg kunne finde den seddel, der stod nummer 11 på. Nå, det kan jeg ikke, så må jeg kunne huske det. Så skal den jo justeres på et eller andet tidspunkt, som også Annette var inde på. Og der går nok en 15-20 år, før man laver den justering. Der er i hvert fald 3 ting, jeg så godt vil have med i justeringen. Og den ene, det er det, der blev holdt en lille folkeafstemning om. Skal borgere, der ikke har fast bopæl i riget, skal de også have stemmeret? Ja, min holdning er krystalklart. Selvfølgelig skal de det. Vi snakker ikke om udenlandsk statsborger. Vi snakker om ham, danskeren, der er midlertidigt udstationeret i Malmø i 1,5 år. Han eller hun kan ikke stemme, selvom de bor. Den, der arbejder i Singapore for AP Møller i 2 år udstationeret, han eller hun og familien kan ikke stemme, fordi de bor 2 år i Singapore. Og Novo Nordisk, danske konsulent over i New York, der sælger Novo-produkter og bor med sin familie, ja, hun kan heller ikke stemme, og hans mand kan heller ikke stemme, fordi de 2 år udstationeret til New York. Men de har boet hele deres liv i Danmark, de betaler skat i Danmark, og deres børn går sikkert i dansk skole osv. Det er da grotesk. Så væk med den. Den anden ændring, det er, at ingen lov må vedtages med tilbagevirkende kraft. Det er en uskik. Det skulle stå i grundloven. Man skal vide, hvad man har ret til efter. Og den tredje, og det er sådan måske næsten den vigtigste, der skulle også stå i grundloven, at ingen dansker kan forpligtes til at betale over halvdelen af det, han eller hun tjener i skat. Eller det vil sige på almindeligt godt dansk, der står i grundloven, at mindst halvdelen af det, du tjener, det har du lov til at beholde til dig selv, uanset om du er mand eller kvinde. Det er da et godt ønske her på Farsdag og Grundlovsdag. Skal vi så ikke alle sammen rejse os og udbringe trefoldigt leve for den danske grundlov? Den danske grundlov, den længe leve. Tak.